Når jeg har gjort det, så er jeg klar til at gå ud og begynde at kigge på min sprøjt herude. Og der er det, vi skal huske at have nogle handsker, når vi skal arbejde med sprøjten. Det allerførste, vi kigger på, når vi kommer herud, det er, om vores dyser de er, som de skal være. At vi har valgt den rigtige dyse. Det er vigtigt at vælge den allerede inden vi begynder at afprøve sprøjten. Som se, så har vi tre dyser på, som vi kan dreje rundt og vælge, hvilken en vi har. Vi skal have en dyse LD. Det er en lovdriftdyse. Dem kan vi kende ved, at de har huller i vingerne her. Og hvis vi nu prøver at tage den her af og kigger på den, kan vi være heldige at se, at der står ISO LD02110. Det vil sige, at det er den dyse, vi vælger at bruge. Så den drejer vi ned, og den er nede, og vi skal lige mærke efter, at de sidder i hakket. Og det gør de alle sammen. Så er vi klar til at lave vores afprøvning af sprøjten, trykafprøvningen ved 7 bar. Så vi skal have startet traktoren og kraftoverføringen. Her er det vigtigt, at vi ikke får vores værnemidler med op i traktoren, så dem lægger vi, inden vi kravler op i traktoren. Går op, starter traktoren, giver den lige en lille smule omdrejninger, starter kraftoverføringen, og så er vi klar til at skal ud og lave trykafprøvningen. På armaturen har vi en række haner her til sektionsaflukket, og vi har en åben lukkehane her. For at vi får tryk på, skal vi have sektionsåret ned, og vi åbner trykket her ud til. Og som I ser, begynder der at komme væske ud af dyserne nu. Lige nu kører vi på 4 bar. Vi skal op på 7 bar, så vi drejer trykket opad, indtil vi rammer de 7 bar. Der. Ved 7 bar kigger vi efter, om der er nogle utætheder nogle steder på sprøjten. Og det fremgår, at det er der ikke. Så den er i orden. Når vi så er færdige med trykprøvningen der, så drejer vi den igen ned til 3 bar, for det er det arbejdstryk, vi skal køre med i resten af tiden. Så 3 bar, så lukker vi for væsken igen. Så langt, så godt. Som vi ser, har vi nu drejet dyserne frem, sæt sprøjten i gang, selv trykket til 7 bar og kontrolleret, at sprøjten har fejl. Og der var ingen fejl. Så vi siger, tjek til den.